Ja, nu er jeg så kørt op igen på noget public land herinde i, jeg tror nok det er Great Salt Lake, den der er delvis tørret ud derude. Jeg ville have været deroppe, men bilen kan ikke rigtig klare det. Desværre. Men den har da fået så lidt patina, som man kalder det. Jeg er nok nødt til at vaske den, inden jeg afleverer den, for jeg tror ikke, jeg må køre på ikke asfalterede veje. Så har jeg lige lavet lidt billeder af udsigten her. Og så har jeg købt mig en sandwich, som jeg nu vil sætte mig og spise. Ja, det er jo ved at være en af de sidste dage, jeg har morgen med. Så jeg regner med, at jeg skal heroppe af et eller andet sted i nær en by, der hedder Wendover. Hvor der skulle være nogle af de der salt desert halløj. Så ja, det er jeg da spændt på. Men det var alt for nu. Vi snakkes ved senere.